av landet. Vi skal stifte bekendtskab med arbejde og med fritid. Frem for alt skal vi nyde af den vakre naturen. Tag for eksempel i væggen tidligt om morgenen. Der kan man få se rinerne, som går og beder den tidlige morgensol. En vakker syn. Vi stander et øjeblik for at betragte dem. Færden går videre mod vest. Vort mål i dag er trakten omkring Borgafjell. Det er fuld rus på vintersporten, og vi snøvæstarten og sprogande for turisterne, så de kan komme op på Karlfjellet let og behageligt sæt. Medan en del roer sig med skidåkning, arbejder andre i skogen. Her træffer vi en skogsvagter, som velvilligt taler om for os vægen op til en afvirkningsplads, der findes en interessant maskine. Inden vi når frem, træffer vi en flok riner, som skønsomt forsvinder i skogen. Moderne maskiner findes i anvending her. Denne traktor slæber i væltertræden frem til en opsamlingsplads. Og tænk på, hvor besværligt det har været førhen. Her har vi denne maskinen, som på et øjeblik klarer af det tunge og tidskrævende arbejde med at tage grinene og aftræne.
Et omtykt folkenøje på vinteren er Gimbelteltet. Og der er altid god anslutning til disse. Even om vejret ikke altid er det bedste, som her, når det både regner, snøer og bluser. Men det dårlige vejr til trods møder både damer og herrer op med sine isbuer for at friste lykken. Nogle har taget med en stol. Andre ligger på magen med hovedet nede i hullet for at muligen hypnotisere fiskerne at bide på den lækre, halvfrosne midtmasken. Det ser ud som om det er damerne, der har den største fiskelykken. Even om fiskene ikke er store, tæller dem dog i slutresultatet. Vi tager hen for at titte på et andet fritidsløje. En opfindsom ung mand har bygget sig denne motorslæde. Og med denne kan han orke op og ned i de mindre bakker. Det er vår. Snøen drypper fra takkene. Årene spiller. Og her danses en tango for to. Sjælerne samles på væggen. Menneskerne synger også vårens pris. At det er vår, synes overalt i naturen. Se på vattnet her i fossen. Hvorfor ikke stanne op et øjeblik ved disse vakre hjortonblomster og tænke på de herlige bær, som kommer nogen gang i august i måned. Duen går op på sommeren. Flaggan hisses. Der skal være fest. Den bøjer i kyrkan. Inde i kyrkan står en staty af den verdensbekendte Carl Millers. Der har været bryllup derinde. En ung flicka fra sognet har i Stockholm hittet sig en mand og har nu låtet sig viga i den kyrka, hvor hun er døbt og konfirmeret. Og nu vil hun vise sin mand den trakt,
hvor hun er opfødt og har levet sine barn- og ungdomsår. Den første stella bliver til Borgafjell. Turisthotellet ser egendommeligt, men dog indbydende ud. Men det mest storslagne er vel nok selve Borgahella. Derfor påbøjes umiddelbart opstigning. Men en bit oppe vender stockholmeren sig om for at se, hvor højt han er kommet. Der er en bra bit kvar. Derfor er det bedst at fortsætte. For det er jo ikke så let som at gå på Stockholms gater. Vel oppe tager man sig en velfortjent hvilopause og nyder af den storslagne udsigten langt under sig. Vil man ifrån Hellands top titta cirka 800 meter rakt ned, er det nok bedst at lægge sig på magen. Langt dernede synes Borgasjön. Vejret veksler snabt heroppe. Derfor er det bedst at bøje nedfærden. Set nedifrån ser Helland ret så imponerende ud. Nogle svalker sig med et forfriskende bad. En anden promenade fra hotellet er ikke så besværlig. Vi går på smalle skogstier forbi en gammel vindfælder. Den påminder næsten om et fortidsmiljø. I det klare vattnet kan man svalka sine trøtte og varme føtter. Eller sole sig mens man nytter af vattensbrusen ned over stenene. En fjeldtolt. Førhen anvendes, inden plastmukkene kom frem, en såkaldt næversko. Man får jo ikke forstyrre træerne. Men det er hans eget træ, som får ham miljøerne. På et øjeblik har han en drikkeskål færdig. Og besøgeren får for første gang smage det rene, friske fjeldvatnet. Der findes ikke mange lapper i Dorothea Sommel. Men her har vi en lapkode med udsigt mod Borga. Mens vi står og nyder af udsigten, kommer en lovskriger, som nyfikent ser på os. Men samerne bor ikke i koter her. De fleste af dem har rigtige huse. Vi hilser på en af dem.
viser os nogle gamle ting, som han selv har anvendt. En kløvjesattel, hvor i han kunne pakke ned sine ting, når han var på vandring med sine rener. Alt er gjort i træ. Når renerne skulle mjølkes, anvendtes den skålen, han holder i venstre hånd. Den anden er til at fremstille ost i. Går man på lange vandringer, måste man have mange sysakker med. Dertil anvendes denne køj. På kvælden træffer vi på en liten havne. Udsigten over Dapsø, som om nogle år, har opdæmmet som pas, at vandet står mange meter over hustagene. Og her har vi den nordlandske boskab. Vi starter færden hemåt. Med den store nye skoler, som modsvarer nutidens krav på moderne undervisning. Og her, som på alle andre pladser, findes et kommunalhus. Dorothea samhälle er ret så moderne. Affærslivet repræsenteres af alle sorts affærer. Hyreshuser og egne hjem findes. For turisterne, som vil campere, findes en moderne campingplads anlagt med stor plads for teltet. Og de, som ikke vil bo i telt, kan hyre sig en stuga. Ligeledes har et stort badebassin anlagt. På campingpladsen kan man træffe turister fra nu ligger hold af Europa. En svejser med sin familie. Det er nok bedst at starte hjemfærden, flyhandler sager. De, som ikke har bil, får begangne apostlenes heste. Bilen får sin vort på ulike benzinstationer. Så findes der turister, som ikke vil bo i telt, ej heller i stuga. For dem findes et hotel. Og blomster kan vækse heroppe, vidner trædgården om. Turister på shopping. En fransk turist med sin store campingvogn på væg nordud. På kvælden kører vi forbi præstgården og aflægger et lille besøg i parken. Her kan folk vige undren for dagens strids. I baggrunden Hembygdsmuseet. Der findes også private, som har en liten samling af gamle ting. Det er ikke en liten nøkkel, som skal anvendes for at komme ind. Denne gamle hesteslæden stammer fra 1700-tallet. Læg vel mærke til de udskårne hesthovene frem til. En gammel træflug. Efter denne rundfærd i samhællet kan der være godt med et lite fjeldluft. Hvorfor vi kører op til Bleikfjeld. Her er liv og rørelse overalt. Folk går med sine hinker.
Men vi stanner og nyder av naturen et øjeblik. Vi går på optægtsfærd med kammeret for at stifte bekendtskab med de eftertragtede bærene, som folk springer langt ud over fjellene for at få tag på. Vi har tur at hitte en tur med herlige store hjortron. Nær fjellet kommer der fyremand, som har været her nogle dage for at plukke hjortron. Vi beder dem stande et øjeblik for at få titta på indholdet i deres hænge. Herlige store bær. Men der er andre, som tykker om at komme ud og sejle og en sejltur op ad åen med samme maskine, som anvendes på motorsladen. Det er bedst at komme under den, mener den lille angunge. Even i ret strid strøm, som her gennem syvhullet, går det med anselig fart. Anvendingen af en sådan maskine underletter sejladsen gennem vasken. En agtersnor skulle snart fastne her. Hvorfor ikke tage det lugnt? Ingen motorbuller, blot vattens klukken mod kanonens sider og den stille skogsidyl. Her kan man fiske. Men denne gangen er det ikke ædelfisk, det gælder. Efter storfangsten koges kaffe. Sportsfiske er mycket populær. Og der findes også rigelig tilgang til gode fiskevatten. Mens pappa fisker, kan man så i lun og ro sætte i sine egne tanker. Det er nap. Fisken vil helst ikke levne sit rette element. Men så småningom må den give sig. En dejlig harm. Øringer findes også her. Høsten har kommet. En time i morgen, inden det blev rigtig lyst, så vi nogle store fugle ude på myren. Det var traner. Våren kommer sippande och tå emellan träden. Vintern rigar runt av steg för steg. Fönstret utav skipor som har korsat alla gärden. Det är också jaktens årstid. Og anjagten er fuld gång.
Kommer försöka fånga upp bytet. Det lyckas först när det kommer på vatten. Rakt över sjöar och häckar, den oss på drivorna bar. Allt som blir kvar i minnet är fraset av skida och snö. Det finns bara plats i sinnet för vårens första riktiga tö. Och plötsligt så står där vår sommar som ni älskar så därför att då är det 2 dagar i dygnet och aldrig vi har någon natt. I dessa förtrollade timmar en fiskare orörlig stå. Mot fjällen hans blick den vandrar, han märker ej hur öringarna står. Ja, följ med oss upp på Morgahällan, eller bara till vår middagsberg. Släck törsten och vila vid källan, din kind börjar få lite färg. Fyll lungorna och känn att du vill leva. Låt lugn och ro ditt hjärta nå. Och du som mig mött och rotera, här finns en bit för dig att vandra på. Och du som mig mött och rotera, här finns en bit för dig att vandra på.